her laver vi en masse ting i idræt, men vi kunne godt lave lidt mere fodbold og sådan noget i stedet for det der. Og igen. Ja, det er sådan pretty much shit. Altså, der er ikke så meget mere at sige om halv. Der er også en læsesal ovenpå. Der er også en læsesal. Den der læsesal der. Nå, nu går vi så videre til næste filmested. Ja. Musiklokalet. Hvor der er låst, selvfølgelig. Gamle. Nå, inde i musiklokalet, der kan man spille musik. Chok. Og der kan man spille en masse musik. Ja. Og nu skal jeg ud og vise et sted, hvor der er dejligt vand. Derovre. Se, når man går i skole, har man svømning i 5. klasse. Det er desværre, det ikke går opad, men du har altid dejlig svømning. Så, det er godt. Biblioteket! Og nu skal vi op på biblioteket. Der er kun et par stole der og en bænk der. Den er hvad for miniputter? For første gang i mit liv føler jeg mig høj. Høj. Højere. Du er lav. Jeg er ikke lav. Jo, du er meget lav. Og for det andet, Ja, det glemte her igen. For det andet, hvis I har glemt noget, så er det der. Ja, og prøv at se der. Nogle gange. Men mindre er det fuldstændig forstået. Så er det der. Kom, kamera. Kom, bøtte. Det Og så har vi biblioteket her oppe. Her er der bøger. Det kan måske komme som et chok for dig, Og det er jakker. men der er bøger. Ja. Beklager. Og som du kan se Beklager, I her, måtte se det. er der masser af bøger, og man kan låne dem. Og så kan man læse dem. Hej igen, det er mig. Det er computerrum. På dansk kaldes det nørdrummet. Computer, det er jo engelsk, ikke? Så. Og ellers er det også på dansk PC. Okay. Nu går vi udenfor igen. Det er vores daily. Vi kan også lige gå ind og vise det. Ja. Og det her, det er lærerværelse. Det er så her alle de dogne lærere. Det her lærerne, de er, når de ikke lige har noget at lave. Ja, man kan for eksempel tænke Marianne Ringmor, ikke? Hun går lige der. Hun har ikke meget at lave, hva'? Vi går ud. Der er en udgang her. Ja, her der har vi også en lille legeplads. Altså ikke noget specielt for de store, vel? Men Og nu lukker Og der ser man så lidt af skolen udefra. Dejligt gul med røde vinduer og træ. ja. Det der, det er så den lille bygning, og det der, og det er så den store bygning. Og så miniklasserne, de er heldige at være på sine biblioteket. Men det sjove er, på den lille og den store bygning er der ikke nogen størrelsesforskel. Det er kun eleverne, der afgør det hele. Så hvis vi var mindre end dem, der gik derinde, så var vi den lille bygning. Så har vi så også en fodboldbane. Selvfølgelig filmer det på mig, når vi snakker om højde. Der synes jeg godt, vi kan bruge nogle nye mål, altså. De er ved at være lidt gamle. Vi kan også Du kan så også se her. Det er basketballbanen. Ja, men. Der har vi så også nogle små stjerner der. De kan lige vise os lidt basketball. Ja, men det er James Cook der. That's how you do. Rock and roll. Så har vi så hoppeskinen. Den er skide sjov. Den er skide sjov. Bare ikke gå på den, man ikke på. Den her ikke, den er bare pissegriner, mand. Altså, du kan se, at den lidt flad, du ved. Men det er fordi, det er vinter, og det er skide koldt. Det er derfor, jeg står med fingrene i lommen. Ja. Ja, så det er lidt sjovere end sommeren, når den er pustet op, ikke? Ja. Pretty much. Og så har vi en stor fodboldbane. Dejligt. For de små er der også lidt små gule baser. Så har vi så også nogle søskende her på skolen, ikke? Ja. Ja, det er så Små farlige med- Benjamins lille søster. Små farlige med det hele. Ja, prøv at se, hun har sådan en ordentlig gevær der, ikke? Det ved jeg ikke. Og for lige at vise noget helt specielt, så er det børnehaveklassen. Det er noget helt... Det er altså... Det er dejligt. Og
Det er slutningen på den gode skole. Nemlig.